Det her er Christian. Christian er geolog og har opfundet en sportsgren, som jeg har undret mig rigtig meget over. Og haft lyst til at prøve, lige siden han fortalte historie om det til en julefrokost for godt 2 år siden. Sporten kom til verden, da Christian på en ekspedition iført sin tykke tørdragt lagde sig ud i en flod og lod sig drive et par afslappende kilometer. Floating var opfundet. For parallelt med kroppens flydende rejse, oplevede Christian også en indre rejse, som jeg tror, man kun kan opleve på en flydetur, eller i rummet måske. Men da det koster omkring $250,000 at flyde sig en tur i rummet med Virgin Airlines, må vi jo nøjes med en flod. Så i dag skal jeg prøve at flyde for første gang i en flod, og vi skal teste vores udstyr, inden vi rejser til juli for at drive i en uge langs Klarälven i Sverige. Er du klar? Jeg er super klar. Er dragterne nede i den røde her? Ja. Du har jo ligesom prøvet at vise mig det 1 gang, Ja. med den der flyde, ikke? Jo. Men det var inde i Sortedamsøen, Ja. klokken 2 om natten. Ja. Det var noget andet. Det er lidt bedre her. Det her, det giver lidt mere den der sådan rigtige følelse, i stedet for at man bare ligger midt ude på en sø, mens man hører folk, der er på vej i byen. Kæft, hvor er det en fed dragt. Den er rimelig lækker, ikke? Den har lys på selvfølgelig. Det er jo kun mig, der gør det her normalt, og så dig nu. Så det er jo ikke lavet til at flyde, så den er lavet til at blive smidt ud fra en bordplatform eller sådan noget, når lukkerne brænder. Fløjte her. Lygte. Her har man karabinhage og bælte, så man kan blive hejst op i helikopteren. Og så indeni, så er der lidt det der termo. Kan de træde i den, så kan man nærmere se det. Lidt sådan god, kraftig, skridsikker stål her. Kan man bruge den til noget andet også? Altså sådan, når istiden rammer, så kan du bare lave sådan en smooth Saturday Night Fever gåtur ned ad gaden, eller hvad? Ja, det kan jeg. Fuldstændig cool. Og bare have det mega lækkert. Hvis det ikke var fordi jeg havde den her nu, så havde jeg lige så gerne taget den der på. Okay. Hvor kommer den her fra? Altså, den her det er dansk kvalitet fra Esbjerg eller sådan noget. Det er så kinesisk kvalitet. Den er fra Kina? Ja. Altså man kan også se, at nogle af tingene står bare på kinesisk. Men jeg har en fornemmelse af, at når jeg først kommer ned den her, så begynder tingene at spille. Jo. Er den lidt våd? Den er måske lidt klæbrig. Den lige over skuldrene. Jeg kan godt. Okay, ja, man skal også komme i den selv jo. Ja. Er du klar? Jeg er klar. Det er ikke så, altså, det går, at du skal klippe et par hår inden det her. Sådan. Den lukker ikke helt her, men det kan den næsten ikke. Så du må ikke, altså, det er lige. Ser det fedt ud? Ja. Vil det fungere på samme måde, hvis jeg gik ned ad gaden med John Travolta? Det er så nice, det her. Altså, du dykker jo ikke noget sport, så jeg ved ikke, så jeg har nok svært ved at kalde det sport, men... Og der er ikke nogen konkurrence, men jeg tror mere, det man kalder en oplevelse. Fordi det er sådan et sted, hvor du er sig selv. Jeg tror personligt, det er omkring, når man begynder at finde sig selv. Og når man ligger der i vandet, under den storslåede himmel, så kan man ikke undgå at fortælle, hvad finde sig selv. Jeg tror, at alle folk kan godt lide at flyde lidt.